Hej, mit navn er Egil Jacobsen, og velkommen til Det Egil Jacobsen Show. Hvis I så det første afsnit, så vil I nok lægge mærke til, at vi har fået et nyt rum af visse årsager, som jeg ikke må sige, før at jeg har været i retten. Men vi har fået besøg af Frodo Kim, som har lavet bogen Historien om min diller, og vil du fortælle os lidt om den? Ja, altså, det var sådan, at jeg tog ind til... Nej, det var ikke sådan, den startede. Jeg vågnede op en morgen. Det kørte helt vildt i min diller. Herrestener, mega flækker, når jeg griner meget, ikke op? Så tog jeg hen til lægen. Han sagde, at de stikkelkraft, du skar det hele af. Min diller. Nå. Jeg savner dig. Nå. Ved du hvad, jeg tror, vi skal lave en lille... Ja, min fald. Det tror jeg så lige, vi spiller en lille sang. Det var den, jeg lærte ham den sidste gæst. Abdullah, ved du hvad du gør? Ja, jeg ved hvad der I siger. Nej, snak til mig! Fucking tur! Det er tid til reklamerne! Det her, det er en super trampolin. Den skal du bare prøve hver eneste dag. Det koster bare rigtig mange penge, men du skal lige se, hvordan den er. Da. Så tror jeg lige, vi stopper reklamerne. Jo! John. Den her trampolin kan du købe for 10.000 kroner. Action. Det går vildt ondt. Jeg gider ikke være med i reklamerne mere. Det er fantastisk.